Hej Helle, hej Troels. Jeg håber, I nyder sommeren. Jeg vil lige vise jer en tur rundt i min baghave, så I kan få lidt inspiration til byggeprojektet. Så hæng på et øjeblik. Ja, vi er inde midt i Hongkong. Inde i Hong Kong Islands park, hvor der er streetbaner rundt over det hele. Jeg vil vise jer lidt rundt herinde for at vise, hvad der sådan er. Blandt andet de her skilte, som turisterne kan forholde sig til, så man ved, hvor man kan gå hen. Hvilket jeg synes, der fungerer rigtig godt. Der er bænke over det hele, hvor unge mennesker kan sætte sig og slappe af og være sociale. Det giver et rigtig afslappet miljø. Store dejlige container med affald og tennisbaner. Men det er ikke så meget det. Det jeg sådan set faldt over, det var den her joggingsti, som førte rundt i hele parken, hvor man kunne løbe afsted, som jeg har gjort her. Når man løber rundt, så er der de her kære lommer, hvor man kan hoppe ind og starte med at lave styrketræning, eller hvad ved jeg. Som jeg egentlig synes var ideelt, hvis man måske blandede det med noget parkour, eller hvad ved jeg. Og så er der de her endnu flere bænke med udsigt til hvad der nu, alle de der højhus, som måske også popper op lige så stille rundt om på skolen. Endnu en lomme, som er i gang af løbere, som løber rundt. Det kan eventuelt bruges til noget linjeidræt, eller hvad ved jeg, for at få en afveksling for at være inde i hallen. Det giver i hvert fald et rigtig lækkert miljø, at der er sådan folk over det hele. Og man har mulighed for at løbe på den her sti, som er sådan helt fladet ud, så der er ikke mulighed for at rykke om, eller hvad ved jeg. Og i de her naturomgivelser kan man ikke enten føle sig godt tilpas. Hvis vi løber videre her, så jo, vi skal også have springvand. Det tror jeg også de unge vil kunne lide. Så er der blandt andet sådan en cirkelformet udstrækningsplatform, hvor grupper kan mødes og strække ud før eller efter en løbetur. Hvis vi løber videre her, så rundt i parken, der er der egentlig mange unge mennesker, som opholder sig og gør brug af mange af de super lækre ting, der er rundt omkring. Blandt andet til de her kæmpe streetbaner, asfaltbaner, tror jeg åbenbart bliver lejet ud til lidt forskellige. Her er det skøjteforeningen, eller man kalder rulleforeningen, som har lejet sig ind og bruger den her bane til at øve kunstskøjteløb og almindelig rulleskøjte, hvor hele familien har taget picnic med og sidder på sidelinjen og hæpper og har en hyggelig aften. Det synes jeg sådan set er et rigtig fedt streetmiljø. Og så er der katte over det hele. Det tror jeg også de unge mennesker kan lide. Med alle mulige streetkatte. Og endnu mere springvand. Så også. Og en overdækket scene, som vi i ly af regnen kan. Og en Red Bull maskine, så vi kan få en masse Red Bull, så vi kan få en masse energi til at lave alt det idræt, der nogle gange kan foregå på sådan en udendørsbane. Og en kantine. Men det jeg egentlig synes var rigtig fedt, det var de her legepladser, som folk opholdt sig rigtig meget på, både for store og små børn. Her er der gynger, man kan proppe sine unger i, så de ikke kan rende sin vej. Noget af det, jeg tror, der kunne gøre sådan en legeplads rigtig fed for både parkour og alt muligt andet, er det her underlag, som sådan er småblødt, og alligevel ikke, men man slår sig knap så meget, når man vælter rundt og hygger sig. Og mange af de her steder, de bliver brugt af ældre børn, altså nok børn i vores aldersgruppe, gynger eller de opholder sig omkring det, og gør egentlig rigtig meget brug af det, så måske man skulle lave sådan en mega legeplads for store børn, hvor de kan hænge ud, og eventuelt lave noget parkour, eller styrketræning, eller hvad ved jeg, men sådan en multibane,
Og så kan Søren Vestergaard også få sin parkourbane. Og en mand, der passer sit barn i den her fantastiske sadel. Ja, det var så min rundvisning rundt i min baghave. Jeg håber, at det giver lidt inspiration til tegningerne. Nu vil jeg gå hen og handle ind og op på mit hotelværelse og slappe af, indtil jeg i morgen skal over i parken og lave sexshows. Det skal nok blive endnu en god dag. I må hygge jer så længe og hilse de andre kollegaer.